Hej alle sammen og velkommen til denne video. Ja, det er Mikas, der er i baggrunden. Se lige et eller andet. Ja. Vi er i det her spil, som det hedder Struct, hvor man kan lave sin egen spil. Ja, det kan vi. Og så tænkte vi, at I kunne spørge, hvad for nogle spil vi vil have. Og så kunne det være, at vi vil lave det spil. Ja, vi kunne prøve at lave det spil i hvert fald. Ja. Ja, okay. Michael han siger lige et eller andet. Men ja, hvis det er, så kan jeg bare komme med en eller anden idé til et spil, vi kan lave. Og desuden velkommen til vores første video på den her kanal egentlig. I må meget gerne abonnere og like, det vil være fedt. Men ja, det blev bare lige sådan en kort video, hvor vi vil spørge om noget. Vi kommer måske også til at lave Minecraft-videoer, eller et eller andet, måske Roblox-videoer, eller et eller andet senere henover. Men indtil da, så ses vi. Hej hej. Se et eller andet, Mikas.